Godmorgen. Man kan nok ikke se så meget her. Men jeg vågner nu klokken. Klokken er 7:05. Jeg tænkte på at bare stå op, simpelthen. Fordi så kan jeg så nok sove i morgen. Så lad os tænde noget. Lad os åbne på scenen. Jeg skal nok tænde noget lys. Det er bare for sjov skyld. Simpelthen 7:05, det er simpelthen sjældent, jeg kommer op her. Og det er onsdag den 16. Og må ikke, der bliver lyst snart. Så kan jeg lufte ud nu, mens det lysner. Så kan jeg nok sove i nat, hvis jeg går i seng inden kl. 12. Altså, der er ikke nogen, der siger, at jeg skal op før 9, jo, hvis jeg vågner kl. 8 eller sådan noget. Før kl. 8, så skal jeg jo bare gå op, ja. Jeg er på, hvor søvnig jeg er. Ikke så søvnig i dag, men jeg faktisk sov sent igen. Jeg sov klokken 1:30. Så luft godt og grundigt ud nu. En times tid. Så jeg vil ikke sådan tænde for meget lys, fordi jeg er sådan lige vågen. Jeg skal ikke sådan op. Jeg kommer nok lige til at tænde lys her ved mit skrivebord. Sådan her. Og sådan der. Jeg skal gå ud og tage et glas saftevand. Nå, nu filmer den ind i væggen. Det beklager meget. Yes, godmorgen. Den er 7:10. Jeg tænker på simpelthen bare at stoppe nu. Og så tager vi en stille og rolig dag, hvor jeg lige læser Anders Sandblad eller andet her. Så skal jeg nok lige have tændt noget lys der. Så er simpelthen en slap af dag, fordi der er mange dage her. Jeg har lavet rigtig meget video de sidste mange dage. Så vi tager simpelthen en dag, hvor jeg bare ligger og læser Anders Sandblad og Netflix og sådan noget. Skal vi ikke gøre det i onsdag, fordi jeg har mange dage, jeg skal gemme nu. Inden min YouTube-penge kommer. Og jeg kan nå at jeg har brugt næsten alle penge på min bankkonto, men jeg havde kun 1000 kroner, så det er altså ikke så svært at bruge. Men så har jeg også brugt penge på min shopkredit og min kaskredit. Fordi jeg har købt Lego og har været Lidl og Helen det gange. Altså mit ønske for det her måned var, det var, at jeg fik gemt 1500 kroner eller sådan til næste måned. Det kan jeg endnu. Jeg kan gemme 1500 kroner med YouTube-penge. Det køber ikke noget Lego, altså når jeg får min YouTube-penge næste fredag, køber jeg altså ikke en masse Lego eller sådan noget. Så gemmer simpelthen 1500 til marts måned. Og jeg kunne godt tænke mig at få gemt 1000 kroner i marts måned af mine penge. Men det kan blive lidt svært, fordi jeg både skal betale næsten 500 kroner for nogle andre sandblade. Jeg skal også købe Lego for 700. Husk, det skylder min mor et par hundrede kroner. Men jeg skulle have 3.000 kroner. Jeg har ikke kæmpe elregning i marts, så jeg skulle have cirka 3.000. Så det kunne jeg synes ikke godt gemme 1.000 kroner af min førtidspension, så er der sådan 2.000 til at bruge, så det passer sådan meget godt. Jeg bruger
700 på Lego. Og 500 på Anders Sandblad. Så starter bare med at gøre det, og så har jeg et par hundrede, jeg kan bruge til mad. Jeg skal bruge et par 100 kroner til frisk brød og cola og sådan noget. Og så gemmer jeg 1000 af min fartspension, og så har jeg stadig 1500 kroner med YouTube-penge her. Så jeg faktisk har 2500. Og så kommer der måske nogle YouTube-penge igen. I slutningen af marts, så kunne jeg gemme 1500 kroner der, eller 1000 kroner. Men jeg skal have noget mere Lego. Jeg køber så nok noget mere Lego den 25. marts. Køber jeg nok sådan en kaste 460 kroner eller sådan. Det finder jeg ud af her. Så jeg kan godt mærke, at jeg er ikke så søvndrukken i dag. Men jeg har faktisk heller ikke sovet specielt meget. Men det er fordi, jeg drikker jo ikke. Jeg drikker og ryger ikke mere. Men lad os bare gøre videoen lidt kort. Skal I have en god dag også.